I dag begynder vi med den vigtigste lektie, I kommer til at lære her i pingvinskolen. Er der nogen, der ved, hvad det er? Er der? Mumle. Er der? En af jer? Simon? At fange fisk. Nej. Mumle? Aldrig spise gul sne. Nej, det er nu ikke det. Nej, det er ikke det, nej. Det er vores hjertesang. Tak, Gloria. Glimrende jer. Uden hjertesang kan vi ikke være rigtige pingviner, vel? Nej. Men kære børn, det er jo faktisk ikke noget, jeg kan lære jer. Er der nogen, der ved hvorfor? Er der? Er der? Du kan ikke lære os den, frøken, for vi må alle finde vores hjertesang helt alene. Helt Det rigtigt. er den stemme, man kan høre indeni, Ja. om hvem man i virkeligheden er. Ja, tak, Gloria. Glimrende bedårende, tak, tak. Så, lad os nu altid helt stille. Vent et øjeblik, og lad den komme til jer. En af gangen. Ja, Simon? Don't push me, cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. Ja, den kunne jeg godt lide. Den svingede, som man siger, nydeligt. Klar, jeg har en. Det tænkte jeg nok, Gloria. Midnight creek so slowly into heart of those who need more than take it. The light dears a bad hand to a penguin who has laid too many eggs. Det er så langt, jeg er nået indtil nu. Ej, det var smukt. Det var Det virkelig var smukt. fantastisk. Ja, Mumle, du har noget, du vil dele med os? Min er ligesom sådan en bum, og så... Du mener, Og så et lidt bum. hørte du det inde i dig selv? Kan du lide det? Lille ven, jeg er bange for, at det ikke er en sang. Er det ikke? Nej, kære, en sang er mere ligesom... Tra-la-la-la-la-la-la. Nå, sådan. Tralalala. Hvem er dog det? Ja, det er Memphis og Normandins søn. Nå, den lille hoppeunge. Nej, det er det overhovedet ikke. En pingvin og en hjertesang er jo slet ikke en rigtig pingvin.